I fredags overværede jeg afsendingen af den her lastbil i Hvidovre, hjemme i København. Nu står vi hernede efter noget af en lang rejse for fjerde gang og er i gang med at aflaste vores femte lastbil. Det er fuldstændig enestående, de muligheder, vi har for at hjælpe de mennesker, som er allermest nødt grundet krigen her. Og at vi har nået op på 19.000 familier, det er faktisk ret enestående. Så hjælp os endelig til at blive ved med at gøre det her fantastiske arbejde, som vi kan gøre. Tak for hjælpen. I'm Terry Taylor. I arrived in Ukraine yesterday to assist refugees in Mykolaiv to find water. It's an experience I've had from 30 years ago. Water is essential. You need water before anything else. And as a volunteer, I'll be helping with other projects as well. Det fantastiske ved at være her i Ukraine, hvor vi hjælper de nødstedte, det er, at vi kan se, at hjælpen er helt ud til den sidste modtager. Det er nu fjerde gang, vi er nede på nogle ganske få måneder, og vi er op over 100 ton. Men al hjælp med at gå ud til krigsområderne, og det vil sige til de svage, til de syge, til de ældre, til de familier, der har mange børn. Det er ofte folk, der overhovedet ikke orker at flygte eller ikke tør at flygte. De er bange for at forlade deres ejendomme, eller de har ikke ressourcer til at flygte. De ved ikke, hvor de skal gå hen. De er simpelthen stok ude i krigshelvede, ude i områderne, hvor bomberne de regner ned. Derude der kommer hjælpen fra Mission 1040. På grund af jer, på grund af jeres støtte, på grund af jeres trofasthed, der er vi i stand til nu at hjælpe 19.000 familier, vi er oppe på nu, men vi kan hjælpe mange flere. Vi behøver kun pengene til det. Støt os derfor på MobilePay 137 337. MobilePay 137 337. Tak for enhver hjælp.